Jeg er meget glad for, at det her lykkedes, fordi mens jeg arbejdede med at oversætte dine 47 noveller, hvilket tit fandt sted i et sommerhus, så kom jeg nogle gange ud i stuen og sagde til min kone, jeg har oversat en novelle. Og to gange sagde hun, jamen så læste den da højt for mig. Men jeg kom til at tude begge gange. Også selvom jeg brugte det trick, som min mor, som er til stede, lærte mig, da jeg var dreng, nemlig leverkajøadfaldvinder. Altså leverpostejsmetoden, at hvis man er lige ved at tude, når man læser noget højt, så skal man bare sige leverpostej, leverpostej, inden i hovedet. Men det hjælper ikke, hvis det giver det lidt ille, som man læser, og man lige har oversat det. Det er sådan set mindst en meget stor ros. Nu læste vi en novelle på 3,5 sider. Hvorfor skriver du dem så korte? Der er plads til 47, og der er 220 sider i de danske udgave. Jo, altså bare at være det. Form som er noget, er der mere til. Jeg har skrevet længere småsanger. Altså længere småsanger. Jeg har aldrig været. Sérstaklega seint í þetta knappa form, svona, sem sagt, það er mjög sterkt til mín, þannig að ég vil, það er sennilega því ég kem úr ljóðagerðinni fyrst líka, að þetta er svona það form sem er kannski næst ljóðinu, mörguleiti, og hugsanlega líka að þess að ég tengist svolítið sterkt svona myndlist, ég var alveg fyrir myndlist, faðir minn myndlistamaður, og ég svolítið sé hlutina lengra fyrir mér kannski heldur að, já, eins og lítið. Det er en form, som appellerer stærkt til mig. Jeg skrev tidligere kortere noveller, undskyld, længere noveller, men jeg har opdaget, at den meget knappe form passer fint til mig. Det hænger muligvis sammen med, at jeg kommer fra poesien, men der kan også være en sammenhæng i, at jeg er vokset op med meget malerkunst. Min far var billedkunstner, og det er vel heller ikke nogen hemmelighed, at du selv har arbejdet som maler. Hvorfor blev du lyriker og ikke maler? Það var bara því að ég ekki nægjan talið til að vera málari. Ég ætlaði að vera málari, sko. Þannig að þá fór ég að yrkja. Það var bara hann. Og svo var hann líka nóga, hann var tvo, sko. Pabbi, myndlistamaður og bróðið mig líka. Og ég sagði, nei, ekki fleiri mála. Det er meget enkelt. Der var simpelthen for lidt talent til stede. Og det var også helt tilstrækkeligt med to malere i familien. Ikke alene faren, Elias Bjerg Haldorsson, men også Gilles Indbro. Så blev det poesi i stedet for. Man skal tænke i former og farver. Ég sé hlutina einhvern veginn, þó ég noti orð, þá vil ég sér sagt vinningin út frá. Það skiptir miklu máli að skapa andrúmsloft í sögu. Eina að það skiptir miklu meira máli fyrir mér heldur í sögutráðum sjálfur. Atmosfæran er andrúmsloftið og hvaða mynd sagan skilur eftir í huganum frekar en plott. Enda ég plotta aldrei sögu þannig. Ég byrja bara að skrifa og svo veit ekki hvert að leiða. Jeg benytter ord, men jeg ser faktisk tingene for mig. Jeg arbejder ud fra et visuelt koncept, men jeg kan ikke sige, at jeg prøver at skrive noget bestemt plot. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvad der skal ske, når jeg begynder at skrive. Det vigtigste er at få skabt en atmosfære. For eksempel var det meget tydeligt i den novelle, som du begyndte at læse, Rødhed Sømmer eller Forsvundet Sommer, at det er jo en rød historie. Det er du høre det sagt? Ja, jeg ved, det er jo, det er ikke noget, det er bare, jeg ved ikke alveg hvernig þetta gerist, en svona raðast þetta stundum saman, einhver lita kerfi hjá mig, ég sjálfum við kannski sé ekki hitt alltaf, sko, en svo er mér bent á þetta eftir og að gagna í þetta og ég stundum bara að hissa þegar ég sé
Og þetta er nákvæmlega svona, það eru litaskalar sem eru lítan. Nu du siger det, kan jeg godt se, at det er en rød historie. Jeg tænkte slet ikke over det selv. Det tror jeg ikke på. Men det er tit, at folk har gjort mig opmærksom på, at der er nogle bestemte farveskalaer i mine historier, som så sætter et visuelt præg eller skaber en bestemt stemning.